Mathieu! Hvad så her? Du er i episode 3, er du korrekt? Det lyder meget rigtigt. Sådan cirka i hvert fald, eller så må jeg kigge ned i beskrivelsen, der står der sgu nok noget. Det er sgu da lige meget. Det går lige meget, det ligner alle sammen hinanden. Ja, vi har fået købt en fodervogn. Ja. Vi er færdige med at høste nu, i hvert fald på de to hovedmarker, så nu skal vi til at så dem igen. Ja, ja. Og hvor har du, sat nogle halmballer et eller andet sted? Nej, jeg har ikke produceret nogen nu. Det har du sgu da, der står en der. Der er der. Jeg skal lige... Jeg har lige taget traktoren, der var ved dem. Åh, for helvede gæst. Jamen, du kan først få dem, når jeg er færdig. Jeg er færdig om lidt. Jamen, jeg skal bruge halmballe. Jamen, du må vente lidt. Jeg skal lige lave dem først. Hvad tager den her traktor her? Ej, den er stå klar til at så. Ja, jeg skal bruge halmballer. Pidok. Du kan bare smide stablen af der, og tage et par stykker. Tager du hele vognen? Og min traktor? Jeg kører den lige herhen. Du stjæler hele min produktion, Peter. Ej, hvor er det skuffet. Nej. Nej. Puh. Sådan en charlatan. Ja. Ja. Så sætter jeg ham lige her, du. Ja, det er sgu også bare i orden. Lige bag skuret. Jeg fandt ud af en meget sjov ting. Hvis man skal flytte nogle stakke af baller med den der, ikke? Ja. Så det bare kører hen, sådan den der opsamler, den er inde i stakken. Og så bare holde og vente der et par minutter, så den samler helt lort op. Okay. Fordi når den tager en, så rører alle ballerne bare ned, sådan hak. Og så tager den en til, og så rører de ned, og så... Ja. Bare fuld automatisk. Skal jeg så lige filme, ikke? Er det Camilla? Nej. Det er bare Camilla. Hvem skulle det ellers også være, når det er kæresten? Ja, det er i hvert fald ikke Tine, det er i hvert fald. Tja. Ellers var der i hvert fald noget, du ikke havde fortalt hende. Hvad siger du, Peter? Ja, ellers var der i hvert fald noget, du ikke havde fortalt hende. Hun har skiftet bare navn, ikke? Det er sådan noget rollespil, vi har hjemme. Det er meget hyggeligt. Så kalder vi hinanden for nogle andre navne, ikke? Og så... Ja, ja, ja. Det er frækt. Det er sgu meget dejligt. Ja, ja, ja. Skal jeg... Nå, vi har også næsten fået samlet... Har du taget de handballer, du skulle bruge der? Ja, jeg har i hvert fald stablet dem. Hvordan fandt du også, at skulle have fat i den der frontlæser igen? Den der traktor yes, med... den har jeg også lige købt. Nice. Den holder her. Hvor? Nede på pladsen, jo. Åh, nede på pladsen jo, du kender nede dernede på... På pladsen jo. Nede på pladsen, du ved, ligesom Bornholm, der er kun én plads. Ja, ja. Én plads på hele Bornholm. Der er kun et sted, der bliver kaldt pladsen. Ja. Og dernede ved fiskehandleren. Og kæft, hvor vi egentlig generaliserer. Ja, skal du til venstre ved rundkirken, så skal du til højre, når du kommer ned til fiskerøret, ikke? slet ikke generaliserende over tavle overhovedet. Så er det så Bornholmer. Du kan tage det, Benny. Jeg har da boet derovre i 8 år, hallo. Har du også boet derovre? Ja, mig og Lasse og Benny lærte jo hinanden at kende i gymnasiet, ikke? Er der også gymnasiet på Bornholm? Ja, du kan da også blive lærer og sygeplejerske og alt muligt. Hov. Nå. Og alt muligt? Ja, ja. Mekaniker og erhvervsuddannelser, små erhvervsuddannelser. Hvis du skal være noget med sådan en højere uddannelse, så kan du ikke blive det på Bornholm. Det er jo nemt nok, så kender man jo ligesom hinanden jo. Ja, ja. Så det er svært at komme ud til, hvem du kender. Hvor? Med hvad? Ikke sådan med en lille vogn. Altså, jeg tog bare lige en vogn med op, nu jeg var dernede ved halen. Fuck, jeg glæder mig til at få høstet alt det her, og det kan ligge igen lidt, så jeg kan få gang med nogle nye projekter. Ja, for helvede. Det er sgu hårdt at være den krævende farmer, John, det er det. Kommer sindssyge mennesker i små traktorer, stjæler ens handballer også. Nå, du kunne selvfølgelig bare tage nogle af dem, der stod på marken egentlig. Hvorfor fanden? Bidok? Yes! Åh, gør det! Du skulle have lavet det der, hvor du styler. Ja, det er virkelig, hvorfor det ikke. Ah, yes. Yeah. Du kunne bare tage nogle af dem, der ligger ude på marken, Peter.
gør vi lige sådan her, whip. Åh ja, er du bare blevet penetrering, master? Oh, nej, okay, så ikke helt master alligevel. Skulle lige til at sige noget. Kan man lige stå sådan her, du ved ikke? Oh yes, jeg kan se det. Åh, oh, for helvede, kører galt nu. Oh. Hey. Der var lige en lækker kælling, du ved, så det er svært at styre traktoren. Du var mig, eller hvad? Ja, du er sgu dejlig, Bjørn. Dejlig dame. Ja. Fræk dame. Frække kælling. En af de frække damer. De er jo tit ude i marken, jo. De kommer jo hoppende ud i, og ud i traktoren. Og, ja, de er så beskidte, jo. Ja, de er så. Bjørn, så Bjørn. Dirty girls in the field. Yes. Sagde mormor altid. Tror du selv, der kommer en eller anden trunte ud til at lave den traktor der? Nej. Nå, nej. Mega tavle, mand. Der kommer jo ikke smukke piger vadende midt ud på en pløjemark. Nu må du fandme, altså. Øv! Nå, men hvordan mødte du så Camilla? Ja, hun kom. Ja, ja, nej. Shutta-tja-tja. Altså, hvad mener du, mødt eller konfliktet? Eller, mener du... Benlås. Bare sådan, møder tilfældige kvinder, lægger min benlås. Ja, du ser sgu meget fræk ud. Skal du lige benlås, eller hvad? Skal du have en tur i min benlås? Du er godt nok fræk. Kan du lide det her? Nu kan jeg sige aflås sideleje. Når du har det ikke så godt, det må vi hellere fikse. Det kan fikses. Det kan fikses. Bare aflås sideleje. Så hvad laver du egentlig, den der? Jamen, vi skal også have noget at hø. Jamen, det var det ikke det, du lige har fået? Nej, det er strå. Nå. Hø, det er... Du må ikke samle det der op. Prøv at vente med at samle det der resten af... Der er det måske godt. Ja. Jamen, så over på en anden mark, hvor... En anden mark, der ligger noget. Ja. Men det kan altså også godt være græs, Peter. Det har du jo allerede. Jamen, det har jeg jo fået til dem jo. Nå, men tror ikke, det skal blande sammen med det? Altså, du skal blande majs, hø og halm, ikke? Nu prøver jeg lige at kigge på den igen. Okay, nu er jeg blevet forvirret. Nu er jeg helt... Min grunduddannelse... Ja, altså, vi skal have hø, silage og strå. Det er så halmballerne der er strå. Du har silage, ikke? Og nu er du også strå. Jamen, jeg har ikke noget silage. Jamen, er det ikke det, du lige har kørt op i en af siloen deroppe, den der vogn der? Nej, jeg har fodret dem direkte jo, fordi de var så sultne. Nå, så må du lave noget nyt. Ja. Men jeg tror man bruger halvballer. Ja, det er stråne, ikke? Og så skulle du have noget silage, og så skulle du have noget korn. Ja, det der... Ja. Det der, man får ud af de der fucking majs der, ikke? Ja, ja. Det hedder bare korn. Og så er du helt klar til at fodre. Prøv at tænke, hvor mange gange du skal gøre det der, Peter. Jesus. Sådan der, så er der leveret. Jeg skal bare lige have alle de baller, Peter kan have smidt ud over det hele herovre. Jeg har lige købt nye travler. Hvad er det? Hvad har du købt? Sådan en, skal jeg nødt til at så køre en masse halvballer op på en gang. Lækkert. Nå, en med vogn på, eller? Ja, ja. Ja, ja. Det er svært at køre med baller, det vidste godt, ikke? Nej. Nej, nej. Det ved du. Det er sådan noget med, de bliver ikke rigtig på vognen, når man kører med dem. De skøjter bare af. Okay. Hvor mange baller skal du bruge? Dem alle, helst. Alle dem, der stabler af. Skal jeg sætte den anden stak af også, så eller hvad? Skal jeg vel ikke bruge dem til noget? Jeg vil ikke ud over og hygge rundt med dem. Wow! Jeg lavede lige en salto med den der vogn der, fordi den bukkede. Salto? Ja, jeg lavede en salto. What? Med traktor og anhænger. Holy crap! Og nu sidder jeg fast. Nej, PD. Fuck, det er så vildt ud, mand. Jeg har lavet to stakke til dig hernede. Ja. Fuck, mand. Jeg er pretty crazy her now. You are fucking crazy. Så nu skal jeg lige... for helvede, Peter. Hvad? Majtærskeren over en anden mark, den er slet ikke tømt. Nej, der er den ikke, jeg så den lige, den var godt nok fuld. Nej, du kører rundt dernede. Ja, men jeg failede lige lidt. Ja, den er helt fuld, den er stoppet endda.
Ej, Peter. Hvordan fuck kan du komme til at gøre så galt? Den lavede en salto, og så endte den der. Hvor er den traktor med vognen, og den var der? Oh god. Hvad, så skal du have din teleskoplæser ned og løfte den væk, eller hvad? Ja, det tænker jeg alligevel prøve. Oh god. Insanity. Jo, det er. Så får de tømt den, og så går den videre, og så hopper den over på den anden mark bagefter og fortsætter der. Årh, oh, lol, kan jeg ikke prøve at se. Jeg prøver at løfte den. Ej, nej! Skal pro-manden lige tage den for dig? Ja, du må lige hjælpe mig. Jeg er pissepro. Du skal bare ind under forinden af den her traktor, og så løb. Hvordan fuck? Prøv at tænke, hvis det var en rigtig arbejdsplads. Din arbejdsgiver kom ud og sagde, hvad? Peter, hvad laver du lige der, hva'? Hvordan fanden er det lige sket, det der? Jamen, den slog den buggede, så lavede den saltomotan. Jo, kom så. Ja. Almost. Nu skal bare vognen ned. Ja. Yeah. Det burde ikke være så svært. Kan man bare ind og tage den? Hvad? Nå, okay. Åh, jeg er jo bare helt amok, men du... Den der mand, der går der. Han gik bare, ja, don't give a shit. Og så går også den vogn flyvende i nakken med ham. Kan du kæfte den på der, tror du? Jo, det kan jeg godt. Det skal bare lige ned herfra. Nej. Peter. Jeg går til at svinge lidt for meget den ene vej. Ej. For filen i helvede. Det er Tjørborg. Det er Tjørborg. Nu tænder jeg sko. Jeg kommer lige og skubber bagpå. Det er godt, de ikke kan gå i stykker, hva'? Det ville bare være fatalt smadret, det mere fuldstændig. Så havde vi brugt alle vores penge allerede. Ja, det tror jeg også. nej, ikke smadret! god. Nu prøv at se, om du kan hægge dig på. Burde jeg gerne kunne. Ja. Nå, yes. Man. See you, Benji! Hej. Hvor fanden skal den hen? Op til ballerne? Ja. Nu skal jeg have lastet baller på. Åh, lækre baller. Hvordan er det, man åbner? For, kan man ikke få den til at læse af på en eller anden måde, den her? Det finder jeg ud af. Det er dit arbejde, det her. Jeg laver dem, og du... Nej, hvem har væltet dem? Oh. Så lå de sgu da ikke der og lade dem af. Jeg har stillet mit to fine stak lige ved siden af hinanden. Nej, altså. Helt ærligt. For helvede. Nå her. Det er garanteret den der kæmpe traktor der. Nå ja, det er sgu da den, der har været nede og bank til den. For helvede. Jeg tænker, der står halvøj, og de skal lige væltes. Der står sgu nogen der, dem. Det må jeg helt lige rape hårdt. Jo. For helvede, mand. Det havde jeg ikke lige tænkt på, den kom kørende derned, lige banker til dem alle sammen. Hvad sjovt! Kan du strufe? Øj, hvad sker der, mand? What's wrong? Så skal jeg bare lige svinge med den her halvballe på, på min fork her, og så kaster den bare. Nej, det bliver en sjov dans med alle de der handballer der, hva'? Jeg tror lige, skal lige have lidt træning i at... Nej! Skal lige have lidt træning i at løfte halvballer. Også lige at betjene den her maskine her. Inspicere gården og alting ser godt ud. Majsen, den gror ikke rigtig nogen steder lige i dag. Hvad? Majsen gror ikke rigtig nogen steder lige nu. Ej, men du har også sat helt ned på... Ja, det er for at, kunne flytte med, du ved, det andet der. Kan den egentlig ikke æde en handball, den der maskine der, hvis den bare kører ind i en handball? Jamen, der skal kun have en halvbal i. Nå, okay. Hvad siger vi her? Skal vi lige se her? Yes. Åh, ja. Ja.
Du er sat med smart fyr. Skal jeg lige tænde lyset for det her? Yes, blinker på dig. Nå, jamen, det ser jo godt nok ud. Skal jeg sætte tiden lidt højere? Yes. Du skal også have samlet alle de baller op. Du har fået en derop i indtil videre, og der er 30 tilbage. Det er sådan en eller anden alfabet. Den kører op og ned og drejer. Ja, jeg skal lige justere den jo. Jeg skal lige inspirere. Ej, også rammer den lige henover. Skal du have storm på? Det gør jeg sgu også. Jeg kan godt lige have bevognet og se, om den er god kvalitet. Høj. Ja, det er god. Prøv lige med noget andet at smide foran på den her. En skovl eller hvad? Nej, men jeg købte sådan en paddeløfter. Prøv lige. Paddeløfteren? Ja. Den er ikke så nem, tror jeg. Så må man jo kunne løfte nogle flere gange eller sådan noget. Men paddeløfteren er jo til paller, jo. Shhh. Den er ikke designet til halmballa. Du kan godt løfte halmballa med dem. Det er balla. Prøv lige at købe to hjul, du. Jo, ja. Åh. Ikke så smart. Ikke så smart. Kom så. Ja, sådan. God hund. Det var meget sjovt, hvis man også skulle få kæledyr. Kæledyr? Ja, ja. Ja, altså, det er jo bare en ko af et kæledyr, ikke? En gris eller en høne af et kæledyr? Eller sådan noget. Det er jo, du kan ikke kæle med en kylling. Åh, der kan man, P-Dog. Det kan jeg love dig for. Jeg har sgu kælet mange kyllinger. De skal digge, digge og borge, borge, og så bare derude. Jeg er syg hoved, ja. Ja, jo. Jeg bare godt lide kyllinge. Ja, ja. Ja, ja. Skal jeg lige op til marken? Første plads til, ja. Det skal der nemlig. Det er fandme nogle flotte vindmøller. Jeg ved, om jeg skulle købe nogle flere af de der ting, der er sat rundt omkring. Ja. Jeg ved ikke, skal vi have halm for den mark heroppe bagved, eller lige meget? Nej. Okay. Eller jo, det skal vi. Okay. Det er bare, den er kraftedeme så stor, jeg ikke. Oh god, the materials. Oh. Jeg sætter først. Så skal jeg lige tømme den lidt herovre. Gør aldrig det her i virkeligheden. Jeg er ude over marken. Yes. Så er der sat en med paddeløfter. Okay, han vil gerne gøre det på den hårde måde. Kan vi kan nå indhente ham så? Der bak dog! Åh, det er pro-måden at bakke ved siden af mig-taskerne, mens den fylder en op. Ja, sådan gør man ikke i virkeligheden. Og pjat med dig. Nå, no, nice. Det er sgu da meget smart. Det er sgu da sejt. Det er sgu da sejt. Den er jo perfekt til at løfte baller med den her. Anden da? Ja, ja. Den er som skabt til det, du. Jamen, det er den ikke. Nej. Nej. Ja, yeah, it isn't. No. Det er snart, snart. Skal vi komme så og parkere den her, så ved jeg ikke, så skal vi have ballepresseren op på den her. Jeg ved ikke, om du vil køre med ballepresseren den her omgang. Ja, det kan jeg godt. Er du færdig med dit balleeventyr der? Det er som hun sagde i går. Mit andet balleeventyr. Mit andet med. Ah, for help. Går kræftet med hammeren til der. Kan man ikke lave et eller andet, hvor man siger, samle automatisk baller op? Nej. Jeg har fået to op på, og jeg gider satme ikke mere. Jamen, kan du så ikke bare nøjes med at komme ned til stakken og der? Hvor fanden er alle de andre henne? P-Dog, nå, der er de. Lød. Magter det ikke. Kom her. Kom med vognen, Peter. Så er jeg for helvede bare lige. Ja. Ja. Ja, slip for helvede. Hvorfor slipper den ikke? Det kan være, du skal sætte den anden på igen. Jeg skal nok skynde mig for helvede, slap dig af. Jeg kan ikke se, hvor jeg kører henne. Oh,
Nej. For helvede. Nå, kan man lige nå at redde dem? Du måske godt have ret i, det måske er det redskab, der er lavet det her, der skal på. Hvad skete der? Hold. Må vi til at løfte dig i stedet for? Det er godt, du er god til at holde det, Pino. Ja, ikke? Hvor mange skal du have? Ja, bare alle sammen. Så mange små. Bare alle sammen. Ja, ja, men det er da også nemt lige at smide alle sammen op. Du går bare i gang. Du skal slet ikke tænke på, du. Det tager ingen tid. Yep. Yep. Ja, ja. Jeg skulle da. Hvad fuck? Har lige på den anden tid på at få dig ind i, og så fucker du op? It's unacceptable. Unacceptable. Get penetrated by my fork. Kom her, kom her. Ej, Pidok, det er det helt forkerte redskab. Vi har også filmet alt for længe. Nå, for sat. Så, ja, vil du sige noget? Vi ses lige snart. Et eller andet tidspunkt. Næste episode. Ja, det er sgu rigtigt nok. Ja. Ha' det godt. Hej. Ja, hej.